Undskyld. Oh my god. Du filmer den ikke. I will not die. Nej, det skulle du have sagt lidt før, Kasper. Du har en 0-2 skruer. Magnus, det hjælper ikke. Nej, det hjælper heller ikke at dø flere gange. Så derfor bliver jeg nødt til at få den hårde sandhed. Altså, de får jo bare sandheden. Fuck, jeg hader dig jo sådan. Okay, Magnus, så Jeg er ned, mand. Nederst, så kan ikke bare stå Hallo, kæmpe. Magnus, du er næsten nødt til at hjælpe dem, mand. Jeg går ned og hjælper jer, mand. Ja, jeg klarer den fint nok, Tom. Altså, ikke Ja, det går fint nok for dig. Det går også godt for mig. Jeg klarer det også godt, men det er sådan... Helvede. Hvis det der sker i Wanket Team, så er det virkelig ikke særlig godt. nej, jeg ved det godt. Men jeg er ved at dø. Nå, jeg tror, der er gratis kill til dig. Jeg flyver. Don't... for helvede. Oh my god, Kasper! Jeg nakkede en. Og jeg brugte mit ulti lidt for tidligt, så nu har jeg det What? ikke. Mega irritant, jeg kom til at bruge det for tidligt. Hvorfor sagde du Kasper? Hvad? Fordi der var meget stor chance for, at du døde. Ja, okay. Det var brugt super. Ja, det var virkelig elendigt, at du ikke dræbte dig, synes jeg. Det var set ret vildt godt, Kasper. Jo, jeg skal lige... Nå, jeg er lige... Det var faktisk rigtig godt, Kasper. Hold op. Jo. Ja, Okay, jeg er vist meget tørt heroppe. Svært til 2 kills på en måde, fordi det var så tæt på, at du døde jo. Jo, og prøv at tænke, hvis du Jeg tænker, hader så bare- er der nærmest det ingen liv, hun Ja, var der er super. bare ingen, Nu der har jeg er endelig med til, forstået, hvordan jeg det kan være, der er så sådan mange, der tørt bander. heroppe, Hjælp. Der er ingen, der er med til, jeg er sådan noget tørt. Nej. Det er godt. Det er godt, Christian. Jamen, jeg ved. Så. Jeg går home for at blive lidt mere sikker. Nej, jeg gider ikke. Jeg mangler 100 GB, så jeg køber det. Nej! Nej, jeg går home. Fiora, for helvede, så kommer hun slår mig ihjel. Jeg er helt... Tak, Magnus. Du havde nok lige mit liv der. Sorry. Men der er ikke Det nogen. ved jeg ikke, om jeg gjorde, men i hvert fald så var det det, jeg prøvede på. Der er ingen, der gider hjælpe mig deroppe. Og det er 2 deroppe, Fiora og Jax. Okay, Nogen gider Kasper, du bliver nødt til at stå der. stay der. Jeg har jo ikke mana overhovedet. Ja, jeg går... Ellers kan de bare smide turret, og det er ikke så godt. For en Magnus kan ikke klare det alene. På grund af, at der er nogen, der har været AFK. Nej, men så... Jeg skal hele skylden på mig, Christian. Hvad? Jeg skulle den ikke på dig, jeg skulle den på Kasper. Oh my. Ja, okay, men jeg sagde ikke, det var din skyld. Jeg kigger lige på en. Jamen, så er det Det ikke er heller ikke min skyld kun. Du... Okay, jo. Ikke noget. Ikke bedre. Jeg ved godt, jeg har en dårlig score, men jeg forsøger. Altså, jeg har en 4-0-0-0 score. Jeg har en 2-3-1-1. Nej, 2-3-1. Kom nu med så. Altså, sorry, jeg er alene heroppe. Prøv lige at dække mig, det er i hvert fald det første, du skal. Jeg er Det skal alene jeg heroppe. også. Der er ingen, der hjælper mig. Udover minions, ikke? Men minions... Du bad selv om det. Hvad bad jeg om det at være alene? Du sagde, at du klarede det fint nok. Og Ja. Magnus han bare kunne gå down. Det sagde jeg sgu da ikke. Det sagde, han var nødt til at gå down. For helvede, mand. Mener jeg. Kom nu, lorte Jax. Nej, så kommer der 3 hernede. Ja, det er det for det meste. Det er det sgu da ikke. Hello, skal jeg komme ned og hjælpe? Nej, det kan jeg ikke, grunde. Så vil Jax have frit slag. Eller... Ja, han er fri til at drive turrets. Ja, det er ikke så godt. 6-4. Nej, 6-10. Vi kan godt vinde. Eller Og det er Magnus, godt. lol, hello. Nå, okay. My team of mountain kills. Sorry, jeg døde 3 gange. Det er jeg ked af, men altså. Så er jeg død 1 gang. Altså, Christian, du har heller ikke gjort noget godt sådan rigtigt helt. Jeg smadrede den turret. Ja, det er godt. Altså, du har ikke gjort noget godt, og du har heller ikke gjort noget dårligt, kan man godt sige på en måde. Yeah. Fordi altså... 2 døde, det er måske. 3 døde, det er måske. Det ville egentlig være lidt nederen, fordi dengang sikringen sprang, der gik internettet også. Det ville egentlig have været ret nederen, hvis jeg var suspenderet lige dagen, hvor der kommer weekend. Sådan. Nu har jeg gjort noget godt. Jeg prøver, hvad det er, det skete bare en torsdag. Er det ikke en del også ret? I det hele taget er det bare nederen, hvis det sker. Christian, du kan jo bare liv, ikke også? Nej, ikke rent liv. For Christian er det egentlig lidt lige meget, hvis han bliver suspenderet til hverdag. Nå, hvis nu han leger med nogen, for eksempel. Ja, altså... Nå ja, okay, selvfølgelig hvis du leger med nogen, Christian, så er det jo ret Jeg meget. dør kraftedet heroppe af en eller anden mongo. Hvad? Her brugte ulti. Du brugte ultier. Jeg tror I godt, I kan klare den down. Ja. Så gør jeg lige hurtigt midt og pusher lidt Jeg sammen. tror måske godt, vi kan. Eller Philip, du er næsten smadret. Jeg kan prøve at stoppe med at kåse minions. Eller, Det gør jeg heller ikke. Jo. Vi skal lige have turret midt i, synes jeg. ja, tør den midt i, og så bliver jeg glad.
Der er fandme. mere turret. Det er næsten tjekke. Der går en party der, det er jeg godt klar over, jeg går. Det er nok lidt godt party ud. Den der, hvor der står mig og min ven spiller LOL, den kommer ikke. Der går ikke flere party end sådan, det kommer 10 minutter, jeg fik. Der går ikke flere party. Okay, var det Draven der? Det er godt med så. Okay. Der er Draven, tag ham! Det er også. Tag ikke også Gravis. Jo, han skal bare lige komme herned. Nej, så tager du ham. Det er det. Det var sådan set. Ja, ult. Sådan. Nice ulti, Timo, what HP. Okay, vi tager bare hjem, Philip, gør vi ikke? Vi er ved at vinde på grund af midt i det der, vi lige gik med det her. Yeah. Jeg nok lige den der turret, tror jeg. Kasper, hvad fanden laver du? Bare glem mig. Camper. 100%. Camper swing. Midt i, det var også fint nok. Smadret turret. Ja. Skal vi dræbe dragen, hva'? Nej, jeg er ved at dø. Okay, kan vi gøre det 3 forhold? Kan jeg gå med mig ned og dræbe? Nej, Mads O, han er kun level 6, jeg er level 10. Mads O, du er 4 leveler bagud. Spild næsten. Det reddede så mit liv. Hallo, Krille, Darius, kom nu. Nå, okay, jeg går home. Den, der slåede den, Fiora. 1000 tak. Det gør jeg. Det gør jeg. Høj! Det må være nedad for den person der. Oh my Ej, de har smadret en turret nu. Prøv lige se, han kom derned lige da du kom tilbage. Ja, så er det godt. Så kan jeg til. Jeg tror faktisk godt, jeg kan tage Darius. Han skal en lille bitte smule mere end mig, og har måske lidt mere armor. Jeg skal bare lige sige, det er faktisk min anden runde med GP. Og det lige sidste, det er faktisk min 3. runde med Darius. Og anden runde, det var mod Bots. Jeg har spillet 1 runde med Darius. Og jeg siger kun til mig selv, jeg køber ham aldrig. Udover til sidst, tror jeg nok. Jeg synes også, Darius jeg synes, den er god, men jeg synes bare, det er lidt irriterende, at det er jeg dræber. Eller er der en, der vil med mig ind og dræbe dragen? Jeg har smite. Nej, Brunner, jeg får Altså, jeg vil gerne. Ja, men det giver gode penge til alle sammen, så det er mig og Grisemand dræber den bare lige. Ja, Brunner, jeg er for langt væk. Men jeg vil altså have kildt med den. Så Grisemand, kom lige ind til mig. Skal du først? Ja. Jeg har mange flere liv end dig. Ja, okay. Sådan. Kan du ikke bare nakke den selv? Nej, prøv lige kom og hjælp mig stadigvæk. Men jeg vil stadigvæk have den til sidst. Fordi den har altså lidt over 5.000 liv, så. Du siger bare, hvornår jeg skal gå. Ja. Du må godt gå, nej, ikke nu. Du må godt gå. Nu? Okay, Ja. jeg går. Ups, der kigger lige på jer. Tak. Er det egentlig ikke også bare, fordi man får lidt flere penge, hvis du Jeg får dræber den? 19 G. Får man egentlig flere penge? Jeg får Jo. 19 G eller sådan noget. Du får 25 mere Men eller man får sådan også en noget. minion kill til det. Åh, godt. Sorry, Philip, på en måde, men jeg prøvede også på en måde at redde dit liv. Ja, så det er fint nok. Ja, okay, du har ikke specielt mange liv. Men det gav alligevel kun 120 Åh, for helvede. kroner at dræbe den. Christian, jeg kommer lige ned til dig. Fordi Darius, han... Man har special på minions. Christian, kom ind til mig, kom ind til mig, kom ind til mig. Ja, okay, det er lige... Sorry for død, men jeg skaffede en turret. Jeg skaffede en ekstra turret, det er da rimelig godt, synes jeg. Godt. Nu det var lige spille ulti. Ja. Og nu dør du også. Jeg ved, at det er en langsom måde at komme frem til. Ja, men- Men sådan er det. Du kan godt tage ham der Gravis. Okay, nu kommer jeg. Han kan bare stunne det der mega irriterende med ham. Magnus, du dør af Ignite. Nej, jo. Shut down. Jeg vil godt have... Jeg kan lige jungle. Jeg vil godt have 10 stjerner. Ved du. Du sidder og snakker om Sokkersteg, mens du sidder og spiller LOL, med. Har du et problem? Ja, Det er pisse irriterende. For at snakke om LOL. Så snakker om servers der. Ja, okay. Imens Hvorfor må jeg ikke snakke om det? Jeg skal aldrig ud til Jora igen, mand. Ja, hun er færdig. Jeg tror godt, jeg kan påne hende. Kom, Det er Philip, farligt. Philip, Okay, jeg kan faktisk godt sige, at jeg kan påne hende. Du er syg. Der er lol, det kan jeg. Skader meget, jeg har 2.300. Du står bare lige der 3 rundt om dig. Du står bare der fuldkommen syg. Det ser lidt lort ud. Hvis Nej, jeg, Philip!